ahead to before we start checkers. Yeah, go ahead. Doors. Close. ATC lift. Just nice up to the right. Not at all. Så siger jeg, at for læsen er et sted. Ja. On. Ja. Handbrake. Den er stadigvæk on. Så er vi forbi til the line. Ja. Jeg kalder ham, siger vi klar. Yes. Hallo, vi er klar. Hallo, hallo. Ja, men det er super du. Vi er klar. Hvordan ser din UFO ud? Har du den med RVSM-check og alle de der ting? Ja, Christine er sgu da forkert. Du har den med fuel uplift og det er der en tid. Jeg har oplevet før, at der den ene side er out of sync. Der er et eller andet fejl. Kan du prøve at prøve at til mig? Den kommer så. Så jeg sender til dig? Sendt, ja. Hvorfor er det egentlig, man ikke siger? Jeg vidste det. Ja, uden risiko. Men det er jo faktisk for nogen. Ja. Hvorfor er det, man ikke siger, for nu er det? Det er bare fordi, vi sats med, at vi skal være alene med det. Nå, okay. Det er vores udmænding. Så vi går uden risiko. Tak. Kom, så vil jeg sige til. Vi laver en demo, så jeg trækker det der om til. Nå, men så udfylder jeg ikke. Det lyder godt. Vi er også hjertet. Jeg er klar med bremsen. Bremsen af. Good morning, Canada. Vi starter right hand. Vi skriver 55. Ja, bremsen af. Vi starter right hand. Everything's fine. Oh, it is okay. Stop. Ja. Done. 1, 2. Hallo. Der er ikke for meget. Men jeg ved ikke, den kommer. Det er den, der plejer at være. Ja, lige præcis. Det er den, der kommer. Vi tager øje med den. Efter den er startet op. 20. Okay, så nu der. Vi giver sådan noget. Der kommer fuel. Flow. Der er lighter. Start the left hand. Tommy. Turn to. Hydraulic. Power pressure. Air lock. Bremse and go.
Det hele ser godt ud. Du må gerne disconnect. Ja tak. Hvad skal der? Jeg tror, den er ikke skridt lige. Nå, okay. Der kommer et eller andet skridt fra. Ja, det var færdig. Skal du have pedalerne også? Ja, du har færdig. Ja. Prøv at se, hvor lang tid han tager mig til. Ja. Ergo, this is a Y and APU. Off there, off. Auto. Auto. Nej, se, cruise charger. Den er hvad? Electrical, kom on. Vi tjekker til. Ignition. Den er off. Ice protection, den er fint. Det skulle være en der standard, eller hvad også? Yes. Hydraulic pressure pumps, de er all on. Yeah. Flight controls check free. Yeah. Automatic cross feed. Closed. Den anser det panel and lights. Oh, der er sgu et eller andet der. Den er lidt. Et eller andet der. Nej, hvordan kan det være? Hvad er det lidt noget? Tjek det virkelig. Ja, ja. Det er godt balleret, hva'? Ikke at vi var faldet ud af himlen på grund af det. Nej, nej. Tjek det virkelig. Ja. Og det er jo en ansætterpanel, så er der access door. Ja. Den er boost. Yes. Flaps, flaps. Den blev du sat. Yes. Den er 28.11. Den er off. 11. 11. Og take off. Select. Placing my lights. Ja, placing my seat. Lights on. Ja. Bedst den her gang. Ja, der er lidt flere biler, men der plejer at være. Ja, det er jo. Ej, så. Kæmpe ting, og tak for det. Kæmpe ting. Kæmpe ting. Så er den bare okay. Ja.
men den er ikke godt. Den er okay. Og så flyver den fint med 120. Ja, ja. Jeg har et flap ud, så er det en fordel, den er omkring 60-70 grader. På den dækker. Ja. Okay. Så det er ligesom en lille Cessna? Det er bare en lille Cessna. Yeah.
og kan sikre sig, at man synes, at der står, og ikke til mere, så er det. Var det noget at jeg har taget lys af, ja. Og det er altså sikkert, at jeg har yes. Og vi kan også, det er helt mig nu. Jeg var sikker på. Det var 10-2.
40, wing 10. Den tager jeg ikke så stor. Det er der lidt, der var lige det der. Okay. Ja, for at skal være, og hvilken er inde på det. Nej, ingen sigt. Ja.
Q-stationen bliver bag, han sidder stadig først, og sejren de kommer på. Og det skulle være ham ud at sidde herude. Han er... Jeg tænker mig højt, Jesper. Vi havde, jeg havde sagt til Carlos, at det var 100, bare som fejlede. Ja, det var selvfølgelig at blive. Ja. Så er vi over skyerne. Ja, jeg ved ud fra, at vi er over skyerne der. Ja, det er det også. Ja. Og folk kan stadigvæk se noget. Ja. Vi skal brænde en time hus af. Ja, det virkede. Jeg var lidt bekymret på fuldregnskabet på OP, ja, når vi ikke har defineret. Men når man skriver, det der stay 40 minutter, så laver man bare 40 minutters flyvetid på det punkt. Okay. Så det virker faktisk fint, og fint, den tager god. Ja. Hvad siger man, at det er 1,7 timer? Ja, jeg tror, det er 14. Ja. For en god times flyvning med bus og server, og det passer. Ja, det er fint. Og det er jo low power sales, der flyver i. Ja. Han har spillet lidt mere, end han har. Ja, ja. Yes. Så det lyder fint. Vi får det godt til. Det giver mening. Det sagde du, ja. Det er det bedste tab team, vi har haft i Bayern. Ja, det er også. Jeg tror, at folk vil betale mere på sådan en flyvning, end de vil for... Skal vi ikke have ham nogen mand herude? Hvad siger du? Nogen mand skal herude og sidde. Til under landet? Ja. Ja, jeg var lige i gang med interviewen, men derfor ikke lige hørte, at du siger rigtigt for. Vi er alle sammen travlt. Ja, lige præcis. Ja. Ja, vi skal ikke lave en 100. Men her lige omkring 100 kommer man også til at lægge lige i toppen af skyerne, hvilket gør det ekstra flottere. Ja. Free speed. Ja, ja. Det er bare at tage lidt så lige om lidt. Eller lige om lidt. Ja, vi kan fortsætte med en følelse af gæst, hvis vi sætter 1716. 1716. Ja. Ja. 9-4 nu. Antibodas. Og den hedder 9-3. Koster 6. Og tilhøj har du kun lagt på. Rejsebrug. Teori. Slap ud nu, så kan det være, at vi kan få den her... Vi var nummer 1. Kortere, ja, lige præcis. Så er
hvor du får lov at dreje ind, hvis du kommer under i din profil, ja. Præcis. Lad os bare tage deres bibel til, og flapper læberen også. Ja, så det er det. Ja. Jeg har sat som fra i overbund, så vi skal ikke lige flytte den på, hvad hedder det, FMS'en ind. Tak for det, jo. Jeg ved, hvordan den er, og den er.
Ikke sådan, ikke sådan, at vi kunne vandre. Spørgsmålet er right. Ja, my controls. Ja, my controls. Han sagde det ikke noget, han sagde bare suge til Bravo 9. Okay. Men nu kommer de ud der. Er det Papa, der er her? Ja, der kommer Papa her, den tager vi. Ja, den tager vi. Sidder bare og søger der. Skal vi til venstre her? Nej, lige ud. Du kan ikke se den endnu. Okay. Så er det bare nummeren, der er helt... Ja, det er helt forklart. Okay. Så er jeg med igen. Jeg skal vente siden, når den tager i øjde. Vi står deroppe. Har vi det? Det giver jo... Det er masser af mig. Don't ask for meaning.
meter med i hvert fald. Ja. Til far. Så tager jeg Zebra Sans. Ni. Bravo, ni. Bravo, ni. Husk nu alle de der slides. Slotte. Ja, nu kører en non-standard her. Det vil ødelægge fest. Yes. On seatbelts. De er off. Engines. De er begge to slukket. And this lights. Den er taget af. Extra lights. Ja, den har mine herovre. Og den har mine herovre. Så er resten af mine. Tak for det, I vil gerne åbne. Ja, tak. Hvad synes du om det? Fantastisk. Jeg kan sige dig, det sværeste ved at være på, når alt går som det skal, det er at finde rundt nede i lufthavnen. I tog. Ja, så er det altså, i dag er det op til lufthavnen. Det er en lufthavn, vi mere eller mindre kender. Men at få rundt ned i Madrid, eller Barcelona, eller Amsterdam, eller hvad man lige så i tog, kan jeg bare sige dig. Der er du... der er man ude på kant. Specielt Madrid, den er god nok. Ja, den er fuldstændig vigtig. Nå, nogle tider. Ja, det er ikke rigtig, at det tager off. Take off 9.54, 10.04, så log on det nu, klokken 10.30. Ja, og 10.28. Med 7.1. Ja, 7.1 i sjovt at se. Jeg kom for langt frem, men han døjer med at komme langt nok den vej. Hvis jeg var stoppet længere til det, ja, så er det så er det helt galt. Ja. Hun står og venter på dig derude. Slotte! Slotte! Hun står og venter på dig. Landing gear.